Tak skal I have. Det var rigtig, rigtig flot bifald, I gav os. Vi skal anbefale alle de steder, vi kommer frem som publikum. Vi har spillet på de her truthorn siden cirka februar måned. En gang om ugen i de uger, det kunne lade sig gøre. Der var lige et afbræk med noget konflikt. Men ellers så har de her unge mennesker, de har arbejdet med at lære sådan en klarinet eller saxofon at kende. Og det her, vi spiller nu, det er der, hvor vi er nået til. Og den næste sang, vi spiller, den hedder Olgas Polka. Olgas Polka. Er I klar? Husk 2 gange igen. Alle gange igen 2 gange. 1, 2, 1 og 2 og. Tak skal I have. Det er altid dejligt at få sådan et stort bifald, så vi har ikke kun tænkt os at spille 2 numre, men vi går ud fra, at det var fordi I gerne vil have et ekstra nummer. Så det kommer her, og det passer lige nok til i dag, fordi det hedder fredag morgen. Alle, klarinet, saxo, alle. Hele tiden. Okay. 1, 2, 3, 4.